Hej alle sammen, og velkommen til. Kender I det problem, at når man skal lave en eller anden film, musikvideo eller bare video generelt, så kommer man oftest til at bruge en sang, som er forkert eller ulovlig at bruge, og pladeselskaberne tillader ikke, at man bruger sådan noget musik her. Og hvis man går hen og spørger, om man vil bruge sangen, så siger det garanteret, at du skal bruge 10 milliarder kroner på dem eller sådan noget i den stil. Og det gider man ikke, og det har man heller ikke penge til. Så det jeg gerne vil hjælpe jer med her i dag, det er, at hvordan man lovligt og gratis kan downloade musik. Og det er helt forskellige musik. Det er helt fra techno til pop til rock og ja, alle slags musik, der er på internettet. Og jeg har fundet nogle eksempler på de sange, man kan bruge. Så I kan lige se dem her. De la crise du disque. Dummy, gotta make your own money if you wanna stop running. But he kept on gunning. He started having fun, and pretty soon he was locked in cell 21. Didn't stay long as he was only a kid, but Jones hadn't learned his lesson from the time that he did try to fit in with the cool kids, messing up the school grades. Only thing he wanted was respect like the movies. But cinema's not the best parental figure, and his mind needed guidance from somebody who had been there. Alle de sange her, du lige har hørt, de er under en licens, som bliver kaldet for Creative Commons, eller CC for kort. Og den her licens, det handler faktisk i bund og grund om, at downloader helt gratis og helt lovligt kan gøre lige hvad man vil med dem. Bare det bliver ikke brugt til kommercielt brug, og at du henviser til den originale. På den måde så har begge gavn af den. Og hvis du kigger ind på den her hjemmeside her, så kan du på dansk finde alt meget mere om det. Altså der findes 6 licenstyper, som også står beskrevet. Du kan udgive dine egne værker under den her licens, og du kan bruge Google til at finde gratis og lovlig musik via den hjemmeside der.
så det er bare med at komme i gang. Så jeg håber, at du kan bruge de her links, jeg har lagt ud, og jeg håber også, at du kan bruge den her video, jeg har lagt ud, til noget. Så det er bare med at sige, vi ses til næste gang. Hvornår er jeg? Mens jeg var i gang med at finde de her sange her, så støtte jeg på en dansk sang, en rocksang, som jeg synes faktisk, I skulle se, så jeg kan lige skrive en kommentar til, hvad I synes om den. Jeg har ikke lavet den, men jeg synes stadigvæk, den var sjov. Så hej hej. Peace. Hej. Oh, I'm